Forestil dig alt, det offentlige ved om dig. Helbredsoplysninger, om du tager piller, hvordan dine skatteforhold er, og skilsmisser osv. osv. Alt. Det putter vi ned i den her kasse. Det firma, som det offentlige betaler for at passe på kassen, de er bondkammerater med NSA. Og det er ikke noget, vi tror. Det er noget, vi ved. Og hvad vi også ved, det er, at firmaet, der hedder CSC, de i 2012 havde indbrud, hvor blandt andet en masse af Rigspolitiets kasser blev støvsuget. Men vi ved ikke præcis, hvilke kasser og hvor mange. For CSC, de opdagede slet ikke, at der var indbrud. Det var det svenske politi, der opdagede det. Retter henvendelse til det danske, der straks rykker ud. Altså efter, at de har brugt 5 måneder på at sidde og børste citronmånekrummer af uniformen. Dit og mit digitale privatliv, det sejler. Og teknologien, den galopperer. I terrorbekæmpelsens navn kræver ansigtsløse tjenester uden for demokratisk opsyn mere overvågning, mere kontrol. Vi er kommet så langt ud, at FBI's chef trækker børneloggerkortet, Christiansborg trækker på skuldrene, og selv PET stemmer i, når koret monotont messer, at der skam ikke er grund til at antage, at der foregår ulovlig overvågning. Bullshit! Ansvaret for, at vi er endt her, det svæver i vinden. Men ansvaret for at lave det om, det er her og her.